Hej, jeg hedder Maja Alm, og jeg er 27 år. Jeg er på det danske landshold i orienteringsløb. Jeg har løbet orienteringsløb lige siden jeg kunne gå. Der begyndte jeg at løbe, og så har jeg løbet først med mine forældre, og siden da jeg begyndte at løbe alene. Jeg har lige vundet 3 guldmedaljer ved det overstående mesterskab i Skotland til VM her i 2015. Og før det, der har jeg vundet 3 sølvmedaljer og en bronzemedalje, og så har jeg også vundet 3 bronzemedaljer til EM.